Dagens deltagere er Emil, Morten, Natasha, Mette, Tobias og Nana. Det er min sidste dag i kvartfinalen. Jeg føler mig virkelig heldig for at være her. Velkommen tilbage i køkkenet. Og til jeres sidste dag i jeres kvartfinale. I står altså på tasken til semifinalen. Og når dagen den er om, så er der 5 af jer, der kan kalde sig for semifinalister. Men for en af jer, der stopper rejsen også i dag. Jeg går helt ned om hjem, hvis jeg ryger ud i dag, fordi det vil være så ærgerligt. I kæmper om det samme som da vi så jer allerførste gang, nemlig Masterchef-trofæet, de 100.000 kroner og titlen som Masterchef 2020. I dag er vi så privilegeret at få besøg af en helt særlig gæstekok. Det er spændende, at der kommer en gæstedommer i dag. Det har jeg ikke prøvet før, så det er sjovt at se, om de har valgt at invitere ind. Han er indehaver af restaurant Ater, årets nye restaurant i White Guide i 2020. Han har arbejdet på legendariske steder som Søllerød Kro, Falsled Kro, Nem, Herman, Yves Le Lait. Det er super fedt, at I kommer i dag, og total respekt for de steder, hvor han har været og er nu. Hold op, en flot mand. Altså, jeg kan næsten ikke koncentrere mig om, hvad der skal til at ske. Ja, I er velkommen til. Det er jo dejligt at have dig herinde. Vi står jo lige på grænsen til semifinalerne. Hvad er dine forventninger til vores deltagers niveau? Jeg forventer, at de byder ind med en masse god smag, en masse teknik, og simpelthen bare tænker sig om og laver noget, der er velovervejet og smagfuldt. Det er meget tydeligt, at I har høje forventninger til os i dag, så jeg skal gøre mit ypperste for at kunne imponere ham. I dagens første konkurrence, der skal I arbejde i par. I trækker en rødskæg. Jeg håber på at komme på hold med Tobias eller Mette. De har nogle vilde idéer, men de er sindssygt dygtige, og jeg tror godt, jeg kunne tøjre nogle af de idéer. Nana, den er grøn. Det er den. Mette, blå. Morten, rød. Blå. Og blå. Og rød. Det er fedt, hvor du virker sindssygt rolig i køkkenet. Så jeg tænker, det skal nok blive godt. Tobias. Og den er grøn. Ja, Tobias, den her, den nailer vi, det er jeg slet ikke i tvivl om. Og Yves, du har jo taget 4 af dine absolutte yndlingsråvarer med, som vores deltagere skal lave mad med. Skal vi ikke få afsløret, hvad det er for nogen? Det synes jeg. Pikvar. Blåmuslinger. Og blåmuslinger, det giver så meget smag, det kan virkelig gøre noget med. Lige præcis. Porre. Citrusurter. Yves, hvorfor lige de her 4 råvarer? Det er 4 råvarer, der passer enormt godt sammen. Det er 4 råvarer, der smager individuelt rigtig, rigtig godt. Og der er masser af muligheder for at bruge dem fuldt ud. De her råvarer bliver rigtig spændende at arbejde med. Jeg tror, vi kan lave noget helt vildt godt. Og som noget helt nyt her i Masterchef, så skal vi i dag have gang i en vaskeægte kukkelovn. Yves, han vil stå heroppe og lave mad med de her 4 råvarer, ligesom I skal nede i køkkenet. Og under hele konkurrencen, der er I velkomne til at komme op og få inspiration, en lille sludder med Yves, hvis I har lyst og tid til det. Vi har givet jer 45 minutter. Yves, han mener, der kan man lave rigtig god mad. Så det forventer vi. Tiden starter nu. Da tiden går i gang, der får vi lige lagt en køreplan, og så får vi faktisk også brugt noget tid på at dele rollerne op. Jeg kunne godt tænke mig, at vi laver en musling. Jeg holder lige lidt øje med en musling af sauce, men på sifonflasker, som vi skyder ned i bunden. Vi skal lave pikvarfilet med brændt og konfiteret porre med en fiskemuslingesauce. Så du tager fisken, jeg tager muslinger? Ja, altså jeg har ikke prøvet at filetere sådan en fisk før, så nu lige at være over. Vi vil lave en dampet filet af pikvar med dampet porre og karamelliseret porre og en beurre blanc sauce og nogle muslinger. Altså, jeg henter lige det ekstra. Men hvad skal det der altså? Men de små porre indbører man til, som en helt porre. Vi skal lave en pikvarrulle med blåmuslinger, porre i beurre og en beurre blanc. Jeg er i gang med at lave vores beurre blanc, som jeg aldrig har smagt før, men Morten siger smager formidabelt, og det lyder jo bare lækkert. Jeg får fat nogle skalotteløg, som jeg får snittet og får hældt noget hvidvin og
hvidløgsedike på dem, og så skal det egentlig bare stå og koge godt ind. Det er uden låg, ja. Det er bare at koge ind. Det er så lækkert. Jeg blev så glad af sådan en fisk. Jeg løber direkte op til Ike, fordi jeg skal simpelthen op og se, hvad han går i gang med. Bare sådan få et overblik over hans tanker. Hvad I tænker at lave? Jamen faktisk smørdamp. Det vil være mega dumt, der er sikker på, især fordi, at vi ikke er 100 på, hvordan man fileterer fisken. Så op og se, hvordan han gør, fordi så er vi da sikre på, at vi har en vis grundviden. Så der er også noget fantastisk hernede i findekødet, ikke? Yes. Så det er jo heller ikke så tosset at bruge. Nej. Jeg elsker at have sådan en mesterstående, som man kan stille en masse spørgsmål, men også bare det med at se på, hvordan han gør ting. Det ser lækkert ud. Tak. Jeg fileterer fisken, så kan du også bruge noget af den, når du kommer til det. Ja, præcis. Fantastisk. Jeg synes faktisk, det er sværere, end jeg lige tror. Det ser vildt nemt ud, når andre gør det. Jeg synes selv, det går forholdsvis dårligt. Har du prøvet det før, Morten? Ikke med en pigmand. Okay. Men en pigmand har 4 fileter, så jeg har lidt 4 chancer. Jeg skal brænde noget porre af, så jeg kan få noget mørkt porrestøv, som vi skal bruge til at give noget brændt smag til en creme, vi skal lave. Og så når det brænder helt af, så kan vi pulverisere det på en blender. Okay. Så går jeg i gang med fisken, og det er jo... Det er spændende, fordi den må gerne sidde lige i skabet. Det kunne sgu da være der. Det er helt så fint. Jeg er godt tilfreds og får også lige mærke efter på et dobbelttjek med ben, og det ser godt ud. Hej. Hej. Er det sådan en, I kokke griner af? Nej, jeg griner ikke. Det er lidt Er den småligt. helt skidt? Ja, du har jo skåret en massakre, ikke? Jeg kom på den forkerte side af ribfingeren til at starte med. Ja. Det var noget rigtig råd. Hvad har du tilbage med? Jeg har bunden. Så er der 30 minutter tilbage. Vi glæder os virkelig til at få fantastisk mad. Ja tak! Ja tak. Ja tak. Porrene skal ned i den her bamante og ligge og tilberede dernede i, så de bliver lækre og cremede af den her smør. Vi skal i hvert fald have 20 minutter, tænker jeg, så dem skal vi have over. Det der er fordelen på den anden side. Fileterne er lidt tyndere, men til gengæld så kan du følge, hvor du skal lave dit snit, ikke? Ja. Så følg snittet der. Og så kan du allerede nu, hvis du kører med en finger, så kan du se, hvor rygbenet er. Ja. Så hvis du går ind på den anden side af rygbenet. Ja, lige præcis. Godt, så er du der. Tak. Selv tak. Jeg lader bare nogle stykker til sauce. Ja tak. Vi skal have lavet en sauce, der virkelig er dyb på smag. Vi skal have lavet en base med nogle grøntsager, så skal der nogle blåmuslinger i, og så de gode ben fra pigvaren, så den virkelig får trukket noget smag. Jeg har klovnet lidt rundt i halvdelen af tiden nu med at Så forstå du har fisken. fået en fin filet ud af det. Ja, og den ligger fint i fadet, og den kommer i ovnen. Den her. Ja. Hvad skal vi starte med? Kan I 10 minutter? Ja. Hold op, totalt varmt. Og det går lige i øjnene. Den ovn, den er bare komplet sort, og jeg kan ingenting se. Altså, har du lavet det her før? Ja. Okay. Jeg simpelthen bare purerer det, og så får du den brændte smag derfra og farven også. Jamen, Og så putter du bare lidt i gang, ikke? Og smager til med det. ja, tak. Og jeg får det i øjnene, og jeg tænker virkelig, hvad sker der med på? Nu er den færdig, altså. Kalme. Presset. Altså, det er meget interessant, det her, må man sige. Jeg er faktisk lidt nervøs, men jeg sørger også for ikke at give udtryk for det. Ja. Det smager ikke rigtig igennem det her, så skal jeg have noget mere. Men Det er meget man skal farve. kun smage det brændt, men det er også rigtig meget farve. Okay. Det ser også godt. Ja, men det er super godt. Så er der 15 minutter tilbage. Ja, tak. Ja, tak. Okay, det er faktisk hurtigt. Ja, det gør. Jeg kan næsten ikke forestille mig, at den allerede er færdig. Ikke varm. Den er tyk, altså fordi rullen er jo tyk, så den skal have noget tid. Hvor vild er du med den chiffon i det der? Jeg er simpelthen for bange for, at vi mister vores smag. Den tager 50% af smagen. Okay, godt. Vi ender med ikke at gå med chiffonen, for der er en rigtig god smag i saucen, og det vil være synd at begynde at risikere, at vi mister noget. Hej. Goddag. Går det godt? Jamen, det går stryge. Det ser ud som om, du har styr på dine ting, må man sige. Ja, der er ro på. Ja. Jeg er i den sidste fase. Jeg har lavet en fond på porretoppene og på citrusurter. Så har jeg altså gemt lidt af fonden. Tilsat lidt ekstra citrusurter, så vi damper fisken i den samme fond. Så bunden af porrene har jeg snittet lidt op med lidt skalotteløg, lidt citrontimian. Så har jeg gemt lidt af findekød. Det synes jeg ikke, jeg har set nogen i andre. Det smager fantastisk. Så har jeg lidt af findekødet ned i sautéen. Hvor meget skal sådan et dampe, sådan et fisk? Det er meget kort tid, altså den skal jo virkelig ikke have det er det, ikke? Og det der er fordelen, når man damper i de her bambusdamper, det er, at du kan jo styre
intensiteten. Ja, præcis. Og hvis de står og bullerkoger den, så trækker fisken sig sammen i forhold til at blive sådan nænsom. Her har de netop mulighed for at nænsom dampen, så det bliver sådan helt silkeblød. Så fisken har været i ovnen i cirka 10 minutter, og der tager vi lige ud og tjekker den. Jamen, jeg er bekymret for de her porrer. Der kommer til at være rigtig meget crunch i dem. Hvorfor er det sådan på? De er ikke klar endnu, men så kan det gå. Men fisken? Hvad nu du gerne vil med nu? Du stresser mig. Skal vi se 2 minutter? Jeg bliver lidt presset af, at Tobias han har så god tid, at vi skal vente på den fisk. For jeg vil gerne have den lige drypper af, og jeg skal også kunne andre. Vi siger 2 minutter, og så får vi. Han damper ikke til endnu. Han damper ikke til endnu? Nej. Bare smage en lille smule. Den er ikke færdig endnu. Og den er min sauce. Den er vildt god. Ej, jeg elsker din sauce. Jeg synes, den smager sindssygt godt. Nu er det lige på fingrene der. Så det er helt fantastisk. Jeg ved ikke, om der er for meget bid i dem. Nej, men det er godt fint noget. I har kun 5 minutter tilbage. Husk, I skal nå at indrette. Stadig kold. Jeg er virkelig nervøs for, at vi får overtilberedt fisken. Det vil virkelig være synd, hvis det sker. Dam, fisk. Mise en place. Vil du ikke lige prøve at stikke dem her også og se, at Stik. de er Jeg prøver. Der er ikke andet, jeg vil end stikke i min bord. Ja. Nu har jeg smagt på alle vores andre elementer, og de spiller, så hvis vi kan levere et godt stykke fisk, så er jeg sikker på, at Ilham bliver rigtig glad. Den er lunken nu. Så skal vi tage den af. Skal vi satse? Ja, vi tager den af, så lader den trække det sidste. Nej, fisken er også slet ikke færdig. Tobias, det er ikke sjovt. 2 minutter tilbage. Ja, tak. Vi har relativt meget syre i de andre elementer. Ja. Er det god? Der er stadigvæk lidt bid i, men det er godt. Ja. Det er ikke den der løg, jeg er faktisk i. I har 60 sekunder tilbage. Ja, tak. Ja. Måske lidt citrontimian, også lige bare til på det her. Det gør ikke noget, at den er grå i forhold til blå, vel? Nej. Fordi kanten er grå. Ja. Jeg vil ikke. 30 sekunder. Ja, tak. Nu er fisken på tallerkenen, så nu er vi ved at være der. Nu skal det her bare stå pænt, og så er vi faktisk klar til at servere. Ja. 10, 9, 8, 7, 6, 5, Det er mega intens. Det er det. Ja, de sidste par sekunder. Ja. 4, 3, 2 og 1. Træd ud af jeres køkkener. Bare stille ned.